Låner lige megafon. Jeg vil lige sige på korte ord og korte ting omkring tid i Brøndshøj, og så vil jeg også gerne. Grunden til, at jeg gerne vil blive lidt som her, jeg tror, det var meget lidt udstyr. Det er selvfølgelig, fordi jeg er så vanvittigt taknemmelig for, at den måde, som vi er på, den måde, som vi er på overfor vores spillere, overfor vores fantastiske klub. Hvilken effekt vi har haft på os, har været vanvittigt unik på alle ledere og kanter. Vi har ikke haft en chance for at skabe den energi og den tro på, at man kan gøre nogle unikke ting. Vi har gjort det sammen, heldigvis. Og jeg mener jo, at min følelse af det er, at det har været kærlighed på utrolig mange områder. Det aller vigtigste. Det har været det sammenhold og den energi, som vi turer og tage ind i det og være selv omkring. Det, der skete for 7,5 år siden, da jeg fik lov til at komme her til den her fantastiske klub, det var, at jeg skulle finde mig selv i forhold til at ture med mig selv. Det vi gør her, det I gør ude på tribunerne, det er I tør at være jer selv. Og jeg er simpelthen så stolt over at få lov til at være en del af jer og den her fodboldklub i så mange år. Og det skal I vide. Og der er ingen tvivl om, at det er mig, der takker allermest for det her. Det er fint, og jeg elsker mennesker og klapper mig på ryggen til fremad. Det kan jeg godt lide. Vi takker 2 gange tilbage. Ja, vi gør. Vigtigste ved fodboldklub. Vigtigste ved fodboldklub. Det er kulturen og miljøet. Vi skal slet ikke være i tvivl om, at den her fodboldklub er fantastisk. Uden de små individer, det vil sige uden de små ting omkring os. Der kommer heldigvis altid så meget energi fra jer, så meget energi fra klubben, at den her fodboldklub vil altid stå i vores hjerter som noget af det allerhøjeste. Det vil altid være mit, og måske det smukkeste i hele verden. Og det er, at man tør være sig selv. Med sin kraft, det vil være stolt af jer selv, drenge og piger. Fordi det, der betyder noget, det er, at man tør. Vi tør et eller andet sammen. Kommer du tilbage? Ja, det gør vi. Vi elsker dig, mand! Du skal altid være velkommen tilbage. Det er rigtigt. Skål, Bo! Hvornår kommer du tilbage, Bo?